Forlystelserne står stadig i Damhus Tivoli, men der er planer om at lukke og slukke for den gamle forlystelsespark. Og det har fået Frits Stegner op af stolen. Det har jeg det ikke godt med. Jeg er kommet i Tivoli, siden jeg var 10 år. Damhus Tivoli har ligget i Rødovre siden 1936, men tiden er løbet fra stedet. Det mener i hvert fald Rødovres borgmester Erik Nielsen og Tivoliets ejer Tommy Westman. De vil i stedet bygge boliger på grunden. Men det er ikke i borgernes interesse, mener Frits Stegner. Der er mange, der benytter det Tivoli. Og det er jo en kulturperle, der forsvinder til fordel for en stor betonklods. Og Frits Stegner møder mange medborgere, der deler hans bekymring. Ja, de er jo kede af, at det er så misligeholdt, som det har været gennem de sidste 8 år. En af de lokale borgere, der er enige med Frits Stegner, er boghandleren Hans Henrik Dahl. Jamen, jeg synes, det er forbandet ærgerligt. Altså, jeg synes, det er helt urimeligt. Fordi det er unikt. Derfor har Hans Henrik Dahl sammen med sin hustru startet en underskriftindsamling for at bevare Damhus Tivoli. Det er værd at kæmpe for. Nu vil vi altså prøve at råbe politikerne op. Og de lokale omkring boghandlerne i Vanløse har bakket godt op om initiativet. De vil da gerne skrive under, og der er dem, der ligefrem er blevet sådan helt rasende over det og siger, at det er for galt, det her. Frits Stegner har også indsamlet underskrifter mod lukningen. Men for ham har det fået uforudsete konsekvenser. Det har jo haft det, at jeg ikke kan komme ind i Tivoliet overhovedet. Jeg er jo blevet smidt ud. Alligevel fortryder Frits Stegner ikke. I alt har han indsamlet 1.585 underskrifter. Og han har oplevet stor opbakning fra sine medborgere. Den har været enorm. Jeg kunne have fået mange flere underskrifter. De mange underskrifter blev i maj afleveret til Rødovres borgmester Erik Nielsen. Han takkede dengang for den engagerede indsats. Men han gav ingen løfter om at bevare Damhus Tivoli. Så nu har Frits Stegner en klar opfordring til politikerne. Jamen så vil jeg sige, at de skulle se at få arbejdstøjet på, og så se at få reddet det Tivoli, og det kan ikke gå stærkt nok.